Alexander har fødselsdag, og det har han jo, og det er i dag. Alexander har fødselsdag, og det har han jo i dag. Og hør nu her, hvordan vi alle klap, synger vel. Hvordan vi synger vel. Hey, fødselsdag. Tusind tak. Hvor gammel er du bliver? 30. Åh, det er en runder. Det er en runder, det må være fedt at blive 30 og ligne en på 20, ikke? Jo. Tak skal du have, Dan. Det har du aldrig prøvet. Det var mig, jeg snakkede om. Den yngste Svend i Bæksen. Ja. Næsten. Jo. Ja. Jo. Jeg har jo ondt i 30. Ja. Ja, det gjorde jeg også. Det gjorde du sidste år. Ja. Jeg har ikke. Ej. Sådan, mand. Yes, sådan. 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 Hvad skal vi se da? Hvad tror du? Vi glemmer at sige, det er fredag. Det er fredag. Det ved folk. Ikke? Ja. Efterhånden. Det ved folk sgu godt. Okay. Vi filmer kun om fredagen. Nå. Hvad tror du, vi skal sige? Skal vi sige det nye her? Ja. Pyramids. Ja, skråstrege øer, skråstrege. Ja, whatever, et eller andet. Ja. Fire etager. Fire etagers hylder. Læg lys på. Første, anden, tredje. Ja. Eller er det kælder? Det ved jeg ikke. Kælder, stue, først. Ja. Det er fandme cool. De er fede. Så er vi sgu i gang. Ja. To og snart tre. Ja. Og pænt mange to go. Ja, og man kan gå hele vejen rundt. Det kan man. Så går vi rundt om en ø. Det er som at gå rundt ind i en bitte skov herinde. Ja. Ej, det er fandme fedt. Nu kan vi jo rigtig få præsenteret rødderne jo. Ja. Og det vil sige, at der er også kommet mange flere sten over for lageret. Yes. Planen er jo, at... Den umiddelbare plan er jo, at der er en type sten under hver. Ja. Ikke op på et tidspunkt, så kan det godt være, at det lige er to eller noget, ikke hvis vi lige... Men som udgangspunkt har vi i hvert fald seks typer, ja, hvor der er rigtig mange af. Ja. Så det er fandme cool. Og der kommer lidt løs på også. Ja. Det giver lige det sidste, at det får det lys der. Ja, det gør det. Især nede ved stenen. Og så igen, fordelen er jo også, nu kan man komme til de her rødder derovre på hylderen jo. Ja. Og en ekstra bonus, så er bagtingen blevet endnu mere coronavenlig. Ja. Så nu kan man jo simpelthen... Hvad? Nå ja. Det hele Bæksen snart, når I lige forlader det sidste, uden at komme nær hinanden af hinanden, hvis det er det, man er på. Ja, de er 2 meter lange, så det er jo 2 meters afstand, ikke? Det må man sige, altså. Ja. Brug den høje fløjte. Okay, jeg er 1,92, der er længere derovre. Ja, de er 2 meter plus. Ja, plus det, du står fra, jo. Stay away. Ja. Personal space, man. Ja. Du skal ikke komme for tæt på, Peter Rio. Nej. Giv ikke. Det er sgu da cool, man. Det er fedt. Så vi håber jo at få lavet de sidste her løb af den her måned jo. Men det er jo op til. Det skal vi. Chefen. Fordi der kommer jo en container med baggrund ind. Nå ja. Så der skal jo lige være plads over på lager. Ja. Så... Og der tror jeg rent faktisk, fordi nu fik jeg lige... happy day, motherfucker. Jeg fik lige en regning ind fra Blau i dag. Nå. Med en hulens masse aquascaping akvarier. Okay. Så de skulle komme på lager. Den er i. Det kan vi godt lide. Ja. Det er de store af dem jo. 238'eren, den der måler 62, 62, 62. Og 230'eren, den der måler 92 gange 50, 50. Og 300'eren, der måler, hvad det er, 120 gange 50, 50. Ja, jeg tror. Og 540'eren får vi også ind nu i vejsglas. 150 gange 60, 60. Hvor mange får du af? Vi får 2 sæt af hver, det er med bord. Og så en ekstra 540, men der er allerede solgt 1 sæt af 540'en. Og single aquarium er faktisk også solgt, så der er faktisk kun 1 sæt der til års. Er det til Michael eller hvad? Ja. Nå. Hvad skulle det sige, hvis han det... Han kan jo ikke mere, at han har en 540 blauer, så det ikke er vejsklasse. Nej, nemlig. Og der er jo egentlig planen, nu ved jeg ikke, om de bliver solgt, inden de kommer ind. Det kunne jo godt være, fordi der er for nogen, der venter. Men ellers så var planen næste gang, at vi får lavet en ø. Skal vi lige have flyttet, den kommer selvfølgelig til at stå her, og så kommer det der. Men så kunne det faktisk være ret fedt her. Og det kan også godt være, at vi stiller ekstra blau akvarier ind. Få det der fjernen, og så lige have sat de der 4 typer op. Nå, 238'eren, 230'eren, 300'eren og 540'eren. Ja. Medskaber det hele, så man kan se dem. Det er satme flot. Ja. Og det er fugningeren også, er du? Ja, de er fandme... Prøv at komme ind og se forskellen herinde. De er oppe. Der er virkelig, de skulle spidse. Ja. Fordi der har vi nogle af de gamle, og en af de nye også.
telefon. Åh, det er en rådig fælde nu. Hvis man kigger her, det her det er jo en af de gamle aquascaping-akvarier. Så der kan man egentlig godt se, egentlig en fin nok fugning, men man kan godt se lidt, at fugen den går lidt ude. Og især hvis du kigger opfra. Jeg prøver det. Jeg tror altså godt, at du skal tage lidt afstand. Så I, oh, der, kan man godt se den der. Ja. Hvis vi så tager din nye, ikke? Igen er det nye. Shallowen kommer også ind, så der bliver altså fuld hus. Så vi kan få den her. Kan du se en fugning måske? Nej. Nej. Ikke en skid, du. Det er fandme cool. Ja, det er. Og det gør sig altså også gældende for de store. Så, der er så de har øvet sig. Det må man sige. Og eller fået en ny producent. Det ved jeg ikke. Mm. Men det er fandme flot lavet. Ja. Og priserne de er møg. Ja, de er også veldig. Fair. Det må man sige. Og jeg har jo fået de store lagt op på webshoppen også. Ja. Gjorde jeg lige her til morgen, jeg så fakturen kom. Så bestil jeg gerne. Så kan vi bestille igen, fordi lige pludselig pau, så er de udsolgt igen. Ja. Vi bestilte, eller fik jo en bestilling på en her for en måned siden, og det der havde de sgu ikke nogen. Jeg vil også sige, de der altså 200, vi satte op, eller hvad det var, og så 300, de røg jo om en sammen. Ja, de røg. Og det er galt også flot lavet. Ja. Og der kan jo ommonteres filterbaggrund. Det gør det, ja. Det har vi jo gjort før. Ja. Jeg sidder og tænker på, at vi har den der 230 derovre på lageret. Ja. Og vi lige skulle få den skudt af, den der har boblen i siden. Den har sådan en lille sort prik, hvor der så... Det fungerede jo fint sidste gang, at du så udlægte akvarier. Det var jo væk jo. Ja. Det samme. Ja. Det er lige ud og fryse man skal røv virkelig, jo, man skal virkelig... Ja, vi går over kiggeren. Ja, vi skal over fryse røv i laser. Ja, det er røv i laser, som han sagde. Ja, som han sagde, han skal altså vand med dig. Hvad da? Og har familie blev op du lige, Mors. Blev du lige lidt ældre der, eller hvad? Nej, jeg har bare familie op for Mors. Nå, okay. Ja. Ja, okay. Ja. Mors. Ja. Ja, ja. Det vidste du ikke, hva'? Nej, det vidste jeg ikke. Jeg er næsten multi-international her. Ja. Faktisk. Nu. Og ingen is og sne længere. Nej, der er ikke så meget. Det er dejligt. Så er det kun mudder. Så skal det nok passe, at begynder at sne i weekenden. Ja, ja, ja. Hård frost, og det er helt bare frost. Dilly-dilly, dilly-dilly. Joni Sommer. Se, der er lidt lakuner tilbage herovre nu. Det er smutte møg. Er det, det er dem, der er under den første, ikke? Det er under den første, ja. Så, Det kunne jo godt være der, så skal den bare stå og rode mere i det. Ja, så nu lige nu, og det kan også godt være, altså det vil sige her, når vi ved, hvornår containeren kommer ind, så bliver der altså pænt overfyldt derovre. Så skal vi have tømt her. Indtil vi finder ud af meget, det fylder meget, der får ud, så. Ja. Apropos, jeg tror nok også, at vi har blav på et par lager. Der er der et par akvarier. Det er jo alle afbeskældning akvarier nu, og her også står alle kubik. Ja. Så mangler et akvarier, så sig lige til. Og så lige kommer der ind. Nå. Det er vist den anden ende, er det ikke? Eller hvad? Nej. Nej. Det er heller ikke den der, det er heller ikke den der. Her. Ja. Nå, det kan man nærmest ikke se. Nej, det er godt nok så højt. Måske lige flytte den. Kan man se en? Kan man ikke? Jeg tror, du kommer på den anden side. Det kan godt være. Der er en... Der er en boble i sideglas. Den sidder der, ikke? Jo. Lige op over dine fingre nu, jo. Ja. Kan man se den? Nej, det kan man sgu ikke. Nå. Prøv at sætte fingeren på den igen. Så zoomer vi lige på fingeren der. Tror du kan zoome ud? Ja. Hvorom alting er, der er altså en lille boble i sideglasset. Og det er noget, man nok sandsynligvis, det laver en lille forvrængning af sideglasset, så jeg tror egentlig godt, man kan se det, når man ved det. Men man, igen, hvis den så står ind mod en væg eller et eller andet, der du alligevel ikke ser den side der, ikke? Op fra den side her af. Ja, et eller andet. Så du aldrig nogensinde se det. Nej, men den er der. Ja. Og det kan vi se, det er jo også med de... Super fine fuger, det her. Ja. Der er skudte, må jeg komme efter. Der er ikke noget. Normal prisen, det er jo... Det kan jeg sgu se her. Ja. 25,95. Bordet har vi ind over af. Skal vi så ikke sige... så tager vi 20% af, så er vi lidt over 2.
Det siger vi 1995. Åh, det er billigt, mand. Mm. For et vejsglas akvarie. Ja. Det er jo med meget lav jerneindhold, så det vil sige, at der er meget klar indblik i vejsglas jo. Også kaldet OptiWhite glas. 1995 for det her. Og der er jo den hvide måtte til at stille det på. Ja. Og det er det, der følger med. Der er ikke noget lys med og sådan noget. Nej, nej. Til, til salg i butikken. Ikke ja. Ikke sende det. Nej. Det kan vi godt. Ja, så kommer prisen bare oven i fragt. Ja, ja, så får folk lov til at betale fuld pris på fragten, og det er 700. Ja. Skal vi ikke betale så? Vi har plejet at opkræve 350, så det plejer gange 2. Det plejer det, vi giver. Ja. Ungefær, afhængig af, hvor du bor. Ikke så meget, hvis det er herovre på hjørnet, så sender jeg et andet sted for en hund. Ja. Men ellers. Uff. Uff. Ellers ikke noget spændende, jo. Hvad så roden nært? Jeg står bare lige og... Ja. Han kan ikke have, han kan ikke have mere. Du, nej, du kan ikke have mere. Altså, jeg vil godt se, når det er sådan, du får hjem fra Andrea, når du får sådan... Andrea? Nej, jeg sagde André. Nå, okay. Du sagde faktisk Andrea. Nej, jeg ikke. I hører forkert. Ja, skidt nu med det. Dreng eller pige, whatever. Han er tysker. Ja, han er tysker, han forstod det ikke. Når du får fire paller hjem med rødder, ja. Så er drengen over, han vil jo fuldstændig gå i selvsving. Det bliver en dyr omgang. Og det vil jeg faktisk også anbefale, hvis I kommer herud for at tænke med et opsæt omkring rødder osv. osv. Og I mangler noget inspiration, så tager jeg altså bare lige fat i ham, knejten der. Ja, han kan noget med rødder. Han kan fandme noget med rødder, og det er jo det er sådan noget, der smitter, fordi han er ultra entusiastisk. Ja, det er det smitter. Stor ros til manden. Tak. Man kan så sige, også før Alexander startede her, han er fucking ligeglad med, hvad det koster. Det skal se fedt ud. Ja. Så det ved I så. Sådan er det. Det er sådan det. Ja. Det skal bare være mega, mega fedt. Ja. Mega fedt. Sådan. Så mangler inspiration til nogle rødder, så er den mand. Sten har han ikke forstået konceptet endnu, så der skal du falde ind i andre. Ja. Ja. Så der, det vil vi godt dele ud. Ja, det er vi. Vi er Sten. Faktisk, vi har hver vores kompetencer. Sten, det er bare nogen, der ligger på bunden. De skal bare ligge rødder. Ja. Yes. Men rødder, de sparker røv. Det gør de. Yep. Ja. Skulle du ikke have filmet den der ene? Det skulle vi jo egentlig faktisk. Det burde vi faktisk have filmet. Det bliver svært. Du ødelægger den ikke. Jeg er jo i gang med at filme noget. Ja, ja. Men ja. Den giver bare ikke det samme. Nej. Fusion 900 liters med sår. PVC baggrund. Baggrundsfilter i. Det tror vi på. Det håber vi. Det kører. Nå, vi skal ikke kigge den vej. Det er lige meget. Nej, det er jo den. Nå, nej, det er dit område, ja. Det er ligegyldigt. Kæft, hvor det ser godt ud. Ja, ikke godt? Ja. Kæft, hvor du ruder. Det er virkelig støvet af og alt. Han er gal. Det er pænt blot. Ja, 1995. For et. Kom og hent det for den. Blau akvarie. 230 liter. Du er på vej til at tage den. Kunne du ikke gå udenom og så se, om det er låst op? Ja, for jeg tror, Alexander, han er vant til at være her som kunde, så han gik altid ind den dør der. Nu går han ind ad den, selv om den er låst. Ja, det kan man høre, min brug her. Gung, gung. Okay, det er Alexander. Lad os se, hvad han vil. Ja, den er åben. Ja, ja. Ej, det er på kugle. Ja. Altså, der er vel ikke sket så meget nyt. Nej. Og en lille sending fisk, vi fik ind. Ja. En masse planter. Jeg har fået fra nye planter. Ja, det har jeg faktisk. Så lad os gå ind lige og se dem. Ja. Ej, godt nok flot det der, mand. Det er bare for as. Det gør det altså. Mm. Nye planter. Ja, vi har jo... One to grow. En, to, bro. Prosopinaca palustris Cuba. Okay. Den bliver fed. Helt vildt med de der, hvad hedder det, kantede blade. Den bliver fed. Den, er også, den skal også godt med CO2. Ja, den er lidt krævende. Lys ved den, så skal den lige. Ja. Jeg kan lige prøve at se, om jeg lige kan hurtigt finde et billede af den, mens vi... Skal jeg lige lade sig have? Ja. Jeg håber, det er mig. Det er det nok. Sådan. Ja, det får sådan en takket blad. Sådan lidt brændelagtig, eller hvad? Ja, så bliver den rødelig, gør den, ikke? Ja. Ja. Men så er den sådan for... Og se, man! Åh, den er mega nice, når den får de rigtige forhold. Ja. Kæft, den er fed. Ja. Det må man sige. Så er den solgt.
Så den er ny. Ja. One, two, blue. Advanced. CO2. CO2. Var den stor nu? Ja. Godt ramt. Uden at ødelægge den. Ja. Var der ikke flere der i? Det var i hvert fald i køleren. Så havde vi jo fået Ludwigia Aquata. Ludwigia. Dernede. Aquata. Jeg kan godt lide Ludwigia planteren, fordi de har de der små blade. Og ret nemme at holde, må man sige. Og især hvis man som stængende planter, når man så klipper af og gennemplanter, så kan man jo selv styre, hvor bred skoven skal være. De er super fede i kampfiskakvarier, med lidt afstand mellem bladene. Ligner lidt lort i starten, ligesom at Bacoba kaulianer. Men når de begynder at vokse op, og det er, at man selv finder ud af, hvor langt de står fra hinanden, så fisken kan komme ind imellem. Ja. Så den er mega fed. Og den er billigere end de andre. 39 stykker, 3 for 99. Mm-hmm. Ja. Hvordan? Nej, nej. Nye to. Ja, der var også valisneringer. Ja, det har jeg haft meget. Åh, ja, det er rigtigt, ja. Ja. Valisneringer, ja. Det er sgu lang tid siden, jeg har haft dem. Tynde. De er super gode til at gribe fat i de der snaske ting, de hiver af der. Det er ikke på planten, de gror. Det er ikke på planten. De er fanget. Så dem ryster vi bare af, hvis det er. Smart. Det er valisneringer, Anna. Det er sgu lang tid siden. Og den skal også lige have lidt med, den skal have noget mere pasning og pleje, end almindelig valsnæger skal. Okay. Den er ikke så taknemmelig, som de almindelige er. Og så har vi jo fået det rigtige Cryptocoenum Indy Flamingo ind. Ja. Og den blev jo helt flamingofarvet under de rette forhold med høj lys CO2. Ja. Ja. Ret fed. Allerede som den er egentlig, med spillet i bladene, når den kører uden. Men med gode forhold, så bliver den delen en flot. Ja. Aldrig en sød bitte Myanmar Tiger der. Og en bitte Svend, der har taget. Den får I ikke med. Der bor han. Gemmer sig lige under der. Ja, der bor han. Vi må tage nogle af de andre, som bliver solgt. Ja. Det er synd at ødelægge hans hus. Der var også en anden kultopryne, den er brown i tynde blade. Det er rigtigt. Albida brown? Albida brown er det. Så har vi også fået, at man får dækkerne. Det skulle godt være chefen med, ikke? Ja. Jeg stiger ikke ganske. Jeg var med første dag. Okay, cool. Den er faktisk også fed nok. Den er super fed, faktisk. Også vi har de der små tynde blade. Og de er jo ikke visne. Ja. De er jo bare brune. Den er bare brun, ja. Nok er det for den her brown. Det tror jeg. Så det er faktisk første gang, jeg har haft Albida brown også. Ja. Så, ja. Når vi nu er der, den er også dækket ind. Vi skal til at slamme sig ud af de her akvarier. Igen. Det er jo fordi, der er HMF-filter, og det klarer jo ikke rigtig særlig meget for os. Lutea. Hobbit. Cryptocoenum Lutea Hobbit. Det griner i det der skilt der. Ja. Kan man ikke se det? Jo, man kan godt se det. Prøv at slippe det. Sådan der. Jeg har fået lidt fugt. Den der laminering, den er ikke for god. Nej. Den er mangelfuld, den laminering faktisk. Der er sgu en i grønne fælde mere, men det er jo helt vildt. Cool. De var vist planter, ikke? Det var du jo planter, ja. Det er vel lov at være det, tror jeg. Det tror jeg sgu. Ja. Ellers så kommer der jo en masse andre planter ind også jo. For der er en, fyldt godt op med planter. Ja. Det må vi sige. Okay. Nå. Nå, alligevel er der. Vieta'en. Epistogramma Vieta Red. Det er fisken. Nå. Det var ikke... Jeg skulle til at sige, jeg hørte ikke efter, hvad du sagde. Nej. Det var nok så at se, at der er så rød sammen med planten. Ja. Men det var heller ikke planten. Jeg mener. Det var fisken. Den er fandme flot. Ja. Det er jo selektiv avl, som gør, at den er lidt mere rød, end det, man ellers typisk finder i naturen. Men ellers er de jo meget naturlige. Men de er stadigvæk sart over for vandværdi, eller hvad? Jo, det er de alle på historien. Det er noget blød vand. Så ja. Og skillet helt ud til venstre. Ja. Sådan, mand. Ja. Så kom forbi for helvede. For Sørensen. Og alt det andet. Jeg står bare lige og vifter den væk, den jeg har slået, så. Ej,
synes nok, det var et eller andet, hvad jeg tænkte. Nej, det er bare pjat. Jeg tror, vandlåsen er røget. Ja. Sådan er der. Du rejser dig for hurtigt, eller hvad? Nej, jeg tror, det er lov for dig. God weekend. God weekend derude, og kig forbi, og ja, eller bestil på webshoppen.dk. Ja. Så hygge. Vi ses. Hej.